alle sammen tilbage her. I dag er jeg sammen med Niklas og Aaron. Og i dag vil vi prøve sådan en surtest. Så vi bruger sådan nogle brain blasters og sådan nogle andre ting. Okay, lad os begynde med den her candy spray. Lidt tættere på, okay? Altså. Se. Det er vi håber, at og vi regner med, at den er sur. Håber vi i hvert fald. Det er ikke særlig sur. Det er meget sød. Lidt sur. Ja, den er sød. Så den var ikke sur. Brain Blasters, det Skal vi ikke... det er for dårligt. Det er Vi for giver dårligt. stjerner, vi giver stjerner. Okay. 5. Ud af 10. Okay. Og vi skal kun tænke på surheden. 1, 2. Bunny. 3. Ud af 10. Okay, 1, 2, 3. Og så vil vi prøve den her Usain Brain Gum. Jeg har zoomet, Mark. Jeg har zoomet, du skal. Okay, fint nok. Okay, så Fokus. hvorfor tror jeg ikke, man sagt sådan? Altså, det er for dårligt. Wow. Okay. Der starter, tror jeg. Håber jeg. Måske. Wow. Sådan noget her. Sådan noget pizza. Altså ikke. Nej. Okay. Sådan nogle her små pizza. Kan I se dem? Okay. Okay, nu åbner vi. Ja, men jeg tror, der er sådan en rulle der. Jeg tror, det er en rulle. Sådan her. Ja, det ved jeg vil godt med det. Skal du? Ja, men vi starter med de unge. Varme. Det dufter af jordbær og kakao. Nej, cola. Ja, cola. Det er ikke særlig surt overhovedet. Det er ikke overhovedet. Jeg vil være. Altså, lige nu vil jeg sige, at det er sådan surheden, det er sådan 2,5 ud af 10. Ja. Okay. Mhm. Okay. Så. Okay. Så det var det her. Det er ikke særlig sure, så. Skal du lige vise den til kameraet igen, Mark? Hvad? Vis den igen. Det er sådan en her. Nu er det til sidste ting. Okay, sidste Det er det her et eller andet snask. Et eller andet... Beto hedder det. Et eller andet sourglass. Det er sådan her ud. Gerne giv et like. Og vi fandt den så Og der subscribe. Og deres kanaler er nede i deskriptionen, så husk at tjekke dem ud. Og den her rum var lidt flot. Og gider ikke. Jeg vil gerne have den. Den der. Grønne. Du må sige den. Okay. Wow. Den er creme. Okay, det er også en tomater. Okay. Okay, lad os gå i gang. Lad os Nej, se det skrive er faktisk. Men nu tyggegummiet. Bare sæt i det der papir der. Okay, så lad os begynde. Nej, men jeg er ikke færdig. Nå, hvorfor er det mit smør? Det er ikke et problem. Okay. 3, ja, 3. Okay. 3. Jamen, smid ud, din lille eftermiddag. Jeg prøver. 3, 2, 1. nu. What? Overhovedet ikke sur. Hvorfor er der ingen af dem her, der er sure, når det står til sure? Altså. Ja. Ikke noget af det. Er det dyrt eller hvad? Men det er bare fyldt over det bare. Det er fordi, der er tyggegummi på gulvet.
smager bare sødt. Jeg kan også smage surt. Lort. Lort. Jeg ser intet, jeg er sur. Ja. Jeg skal se, om vi kan finde et eller andet. Noget citron måske. Har du noget? Det kan godt være. Og vi er tilbage, når vi har fundet citron. Følg med. Okay, så er vi tilbage, og vi har fundet noget citronsaft. Fordi det andet, det var bare så sødt, så det kunne være lige meget. Okay, så det er citronsaft. Vil du zoome ind? Okay. Det værste er så stort. Så meget har vi. Ja, fordi vi skal også... Okay, skal vi gøre det? Okay. En slurk. Og lige duft lige til det. Drenge, Det dufter af din mor sige. Og tænk på det der. Nu. Garnet! Giv mig lige et glas, så jeg kan få noget. Helvede, så bare en masse, jeg elsker citron. Jeg skal hente det her, selvom det er så... Nej, kunne det vente om igen? Ja, det er så. Det gør ikke noget. Skal vi ikke slutte den af? Okay. Jeg kan ikke. Det kan jo godt være, at det er Det er bare godt. ikke for meget, okay? Bernie, kom an. Bernie, Det er dårligt for jer. Bernie, kom an. Nej, det skal ikke have meget mere på. Jeg har aldrig for mange med mig. Mark, tusind tak for at I så med i den her video.